Jeg er ikke engang på den, jeg skal begynde det her lort. Nej. Man kan altid starte med at sige goddag. Jeg havde godt nok noget helt andet i hårdt, da der var, jeg skulle, da jeg tænkte på at starte det her. Jeg føler virkelig, at det her, det er... Det her er bare desperat. Og jeg føler, jeg bliver totalt misforstået på det her emne, men... Jeg er blevet lidt af en tabutosse. Så dem er, der har fulgt med på streamen. Og jeg kunne godt forestille mig, fordi jeg ved, at de her slags videoer, de har det med at eksplodere. Men det er måske også meget godt, for så kan det være, at de sidste af jer, der er døde på kanalen, I lige vågner op. Jeg har bare brug for nogen at snakke med. Kender I det? Jeg har ikke nogen. For 19 dage siden, der døde den sidste. Ja, der var snakket med. Om alt. Som faktisk kendte mig. For den jeg var. Og den jeg er. Eller der måde, den jeg er blevet til. Hvis man kan sige det sådan. Hold kæft, det er tåbeligt. Jeg kan godt selv høre det, men det er simpelthen så tåbeligt, altså jeg ved godt, det er... I de fleste ord, så det er totalt til grin, fordi hvordan fanden kan man mangle nogen at snakke med? Alle vil der snakke. Alle har der ingen eller anden, de kan tale med. Hvis I har behov for at snakke om noget. Nej, det er ikke alle, der har det. Alle har en, der lytter. Jeg har ikke behov for nogen, der lytter. Og jeg ved godt, det er det eneste, I kan, fordi i sidste ende, så er jeg så ligeglad med, hvad I har at sige. For at sige det direkte til at starte med, altså, jeg er så ligeglad. Men jeg er så ligeglad. Og det er bare noget, jeg har gået og tænkt over de sidste par uger her, der er... Hold kæft, hvor jeg er blevet ligeglad. Er det ikke noget, jeg skammer mig over, tværtimod? Tværtimod. Skammer mig ikke en skid over at være så ligeglad her. Jeg ved, jeg pisser rigtig mange folk af, når jeg gør det her. Og specielt familie. Og især også nogle få venner. Dem, der er tilbage. Dem, jeg gider at kalde mine venner. Dem, jeg ser som venner. Hold kæft, mand. Jeg vil bare lige hurtigt lave den her video, fordi på den måde, så behøver jeg aldrig nogensinde at snakke om det mere igen. Fordi jeg ved, til dem er der ikke klar over det. Alle jer, der har været i dvale, så er jeg blevet pisseaktiv igen. Altså, jeg har kæmpet og kæmpet og kæmpet, specielt med at få min YouTube op igen. Det kommer ikke til at ske. Nu er det ren hygge-nygge. Jeg smider lige lidt op, når jeg lige har lyst til, at det her, det skal jeg dele med folk. Jeg kommer aldrig til at gå det der fuld sell-out, der er mainstream YouTube-pis. Altså, det kan godt være, at jeg måske har det folk, de vil kalde en død kanal, men om igen, hvis man ser en lille smule realistisk på det, så er det måske også... Men det er slet ikke sådan, jeg ser det. Altså, jeg ser det slet ikke som en død kanal, tværtimod, jeg ser det som en flok døde seer. Jeg ved ikke godt, hvordan det lyder, men det er bare facts. Altså, jeg har grindet som en gal for at få video op hver uge, og smadret igennem med streams, og blev stream highlights og pisse lort. Nu kan jeg forresten se, hvad Koda, eller hvad fanden det er, der gør det, de er i gang med at slette videoer, uden at indberette YouTuberne om, at de slettede deres videoer. Jeg får det at vide min egen serie, at de slettede. Jeg lægger ikke engang selv mærke til, at de slettede, fordi jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Jeg er hammer fucking ligeglad. Jeg er så pisse ligeglad. For det er ikke det, jeg er pisse ligeglad med, om der er videoer på min YouTube-kanal eller ej. Jeg er pisse ligeglad med, at de bliver set.
Jeg er pisse ligeglad med, hvor mange aktive subscriber jeg har, ude af dem, der er på kanalen. For jeg kan se, at det bare falder og falder. Who gives? Altså, det er da rart, der er nogen af jer, der gør, for så behøver jeg ikke. Jeg er tilfreds med dem, jeg har. Med dem, der er der. Med jer, der er her. Jeg er tilfreds. Jeg er pisse ligeglad med jeres views. Jeg kunne ikke være mere... Jeg kan ikke sige det nok. Jeg gør det også selv som på stream. Og det er også derfor, jeg tænker, at jeg er nødt til at lave den video her, fordi jeg er ved at... Jeg er ved at eksplodere. Fuldstændig. Og det har ikke en skid med YouTube at gøre. Jeg er bare nødt til at starte den her video på en eller anden måde med et eller andet, og den bliver sikkert røv fucking lang, men så har jeg også lidt at se. Jeg skal nok prøve at korte den ned. Bare roligt. Men jeg er så lige glad med jeres views. Da jeg startede på YouTube i sin tid for 8 år siden, som cirka. Da jeg var med til at bygge det her op til, hvad der er i dag, der gjorde det én grund, og det er respons. Jeg har kun lavet det her for at få en kontakt med nogle folk med et andet miljø, end hvad jeg kommer fra. Rationelle mennesker, så at sige. Det ved jeg godt, det er der ikke mange af jer, der er, men hvor jeg kommer fra, der er ligegyldigt, hvor fucked up du endnu sidder og tænker, du er. Så er du de mest rationelle personer, jeg har haft en eller anden form for bånd til. Det er dig, der sidder og kigger med. Ikke fordi jeg kender dig. Tværtimod, et eller andet sted, så rager du mig. Helt vildt. Du rager mig helt vildt. Og jeg er ikke interesseret i at blive din ven. Jeg er ikke interesseret i at lære dig at kende. Jeg kæft, det lyder hårdt. Jeg er kun interesseret i at tale med dig. At tale til dig. På en måde, fordi jeg har behov for en, der lytter. For du tænker, nu gør jeg det her en sidste gang, fordi jeg vil give op. Der er kun én ting, jeg vil give op på. Og det er at finde en ny en, jeg kan snakke med. Jeg kan... Så er computeren i gang. Jeg har 1000 mennesker, jeg kan snakke til. Jeg har ikke nogen, jeg kan snakke med. Dem, jeg vil snakke med. Dem, jeg har forsøgt at række en hånd ud til, fordi det er dem, jeg gider at snakke med. Det er dem, jeg tænker. Det er ikke bare dem, jeg tænker, det er dem, jeg ved. Eller den, jeg ved. I og for sig. Der er den eneste, jeg faktisk gider at høre på, hvad har at sige. Gider ikke at tale med mig. Lige så hurtigt, som jeg prøver at lukke dem op for dem, så bliver der bare lagt låget på. Kender I det? Jeg havde en, der ikke var sådan. En, jeg voksede op med. På en måde. En, jeg faktisk lærte at kende igennem computerverden. Rigtig gamerverden tilbage i Source-tiden. Counter-Strike Source. På en Epic Fail-server. Nogle af dem, der følger med på stream og Snapchat og Instagram. Ved jeg, mistede en kammerat her for 19 dage siden. Faktisk er den. Anden dag siden, da jeg fik det at vide, 19 dage siden, da var der, han ikke kunne med. Og det var grov. Han, kort sagt, døde af et hjertestop, som blev skubbet i gang af... Det her corona-lort. Fordi folk er så pisse ligeglade. Ikke at han var. Men nogle gange så man... Jeg kan jo godt forstå, at nogle gange så man behov for at se folk, man elsker og savner. Og... Folk, man bare mangler i sit liv, ikke? Og det var det, han ikke skulle have gjort. Det blev han stået i sidste ende. Og ses med folk. Han bare mangler. Jeg skulle bare spørge op og besøge ham her. Til sommer igen. Altså, vi ses en gang om året her. Og i gamle dage, der sås vi... Ja, jævnligt. Men det var kun, eller hvad, vi skulle lave ting og sager. Som
Ja, som jeg ikke har nogen at snakke om med længere. K var min aller bedste ven. Allerbedste ven. En så god en ven, at vi altid sagde, at det var en skam, den ene af os ikke var kvinde, fordi så var vi da nemlig det perfekte par for hinanden. Ja. Og butt buddies, det bliver på sgu aldrig. Nej. Vi mindede om hinanden på rigtig, rigtig, rigtig mange punkter. Og specielt, hvad det var, at vi ville have i andre mennesker, det var det, vi havde i hinanden. Jeg ved ikke, hvordan det lyder. Det er Max Homo, og der er det kraftigt med os. Jeg elskede kraftigt med den mand. Højere end nogen anden. Han er gården. Og lige sådan der, så har jeg bare følt, at det kommer sgu aldrig igen. Så. Så blev det også sagt. Jeg vil helst ikke snakke for meget om ham. Bare lige beep her på igen, at det kræftede mig hele tiden. Det kræftede mig hver gang. Så lige siden, jeg lige siden min mor krassede af, så det var bare at gå ned ad bakke. Og så er jeg glad for, at jeg havde blandt andet også min lillebror Dennis selv hjemme op af, men det er overhovedet ikke det samme bånd, jeg har med ham, som jeg har med K, og jeg ved godt, hvordan det lyder. At det er imponerende, at man ikke kan have det med sin egen bror. Og specielt en, man elsker rigtig, rigtig højt. Og man har været igennem rigtig meget lort med. Men der er bare ting, jeg heller ikke kan fortælle ham, jeg har gjort. Og hvordan jeg har været. Så man har været meget åben med alt det lort, han har gået og gjort. Og altid fortæller mig alt. Jeg kan ikke fortælle ham en skid. Det er meget bedre, at han bare går og tror, at jeg har været den der nørd. Der har brugt hele sådan tid på at spille computer og råde noget hash i ny og næ. Jeg bare har skatet rundt og lavet lidt ballade. Det er drengestreger, som folk vil kalde det. Men jeg har været så langt ud af skid, og jeg har set så mange ting i det. Jeg har gjort så mange ting. Blandt andet på K. Og hans lillesøster, som jeg bare aldrig nogensinde kommer til at snakke med nogen om igen. Det er måske et eller andet sted meget godt. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Det må tiden jo vise. Jeg ved det ikke. Jeg stoler ikke på nogen. Fordi jeg ved, hvis jeg fortæller nogen om den side af mig selv, så løb jeg kørt med den person. Jeg er altid bedømt rigtig hårdt i hele mit liv. Lige meget for, hvad fanden jeg har lavet. Selvom man prøver at gøre noget godt for andre, bliver det altid sådan 180 grader til noget negativt. Det ved jeg, det kender 100% af jer. At man føler, man giver alt for meget af sig selv, og man får alt for lidt igen. For en pikord. Jeg ved ikke lige helt, hvad formålet er med den video. Er det måske, eller jo, det gør jeg godt, for jeg er jo ikke idiot. Altså. Lige nu så handler det bare om at sige ting. Og håber, der er nogen, der lytter. For det ved jeg, det gør I. Jeg har I altid været god til. I har også været pisse god til at komme med jeres mening og holdninger, som jeg aldrig spørger. Jeg kan altså ikke være mere ligeglad. Slap lige af, gutter. Gutter. Altså, jeg ved, tøser. I er gode til det. Drenge. Jeg er ligeglad med, hvad fanden I har at sige. Det er super rart at høre, at det ikke er en, det er ikke kun en selv, det sker for. Men jeg ved, det er kun mig. Eller det er det jo så ikke, men
Han er her ikke længere, og de to andre, dem skal jeg bare aldrig snakke med igen. Så der er to andre, udover K, som har været igennem præcis det samme som mig. K er forresten også skyld i, at jeg har vendt tilbage til YouTube og Twitch, og at jeg har gang i mit eget eventfirma sammen med Bavnsgaard, som de fleste af jer godt ved, jeg har kørende. Så har jeg jo åbnet mit eget firma sammen med Frederik Bavnsgaard, hvor der er, vi har vores debate her, hvor vi har afholdt vores første LAN-arrangement af det der i sin tid. Det skal jeg nok komme til på et tidspunkt, men det er K's skyld alt sammen, at jeg er her igen. Det er kun ham. Det er kun den mand. Sidste gang, jeg havde sådan her, der stoppede jeg helt på YouTube og Twitch. Og alt, hvad der hedder sociale medier. Og jeg mistede alle omkring mig. Alle de gode mistede jeg. Fordi nu var jeg nødt til at glemme alt. Så jeg endte ud i alt muligt lort igen. Denne gang, der havde jeg ikke nogen støtte. Jeg havde ikke noget at lide mig op af. Tværtimod, så trak jeg alle mulige andre med ind i mit lort. Og begyndte i skole igen. Uden egentlig at vælge. En dag, hvad jeg skulle bruge det til. Fuck HF. En masse kammerater, der flyttede ind. Jeg får en helt ny kæde mennesker i mit liv. Og jeg endte også bare med at fuck deres næsten perfekte liv op fuldstændig. Jeg kan simpelthen ikke undskylde nok. For jeg smadrer så mange liv. Og forhold, føler jeg også, jeg har været med til at ødelægge. Og det har aldrig været min intention. Jeg har aldrig anet, hvad fanden det var, jeg gjorde. Men det ved jeg jo godt nu. Hvis jeg stoppede nu, så vil jeg pisse på min allerbedste vens grav. Og den eksisterer ikke engang. Heller, forresten. Hans familie har valgt at få ham kremeret og få ham spredt. Udover, ja, det er pisselig meget, rager ikke jeg for en skid. Men jeg kan ikke engang besøge ham. Jeg stopper mig ikke fra at snakke med ham, altså jeg snakker med ham hver dag. Det er bare hårdt. Ikke at ja. Det er bare hårdt, ikke? Anden dag har jeg gået med det her. Og jeg kan ikke snakke med nogen. Jeg har et behov. For at der er nogen, der kender mig. Nogen, jeg kan stole på. Og der er ikke nogen, jeg føler, jeg kan stole på. Selvom der er mange, der siger, at det kan jeg godt. Det kan jeg godt, jeg kan godt stole på dem. Og nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke stole på nogen, jeg ved, der elsker at gå videre med sladder, eller har en tendens til at fortælle mig, hvad alle andre har fortalt. Og sådan. Jeg kan ikke fortælle sådan nogen noget som helst. Med mindre det er noget, jeg vil have, der skal siges videre. Med mindre det er noget, jeg ved, der er vigtigt, der kommer op til overfladen, fordi så kan man få lagt låg på det, så kan man glemme det, ignorere det og komme videre, ikke? De ting, jeg har gjort, det er ikke utilgiveligt, eller det er ikke fordi det er utilgiveligt, eller hvad er det, jeg prøver at sige, eller jo, det er tilgiveligt. Jeg ved, det er tilgiveligt, hvis folk, de vidste, hvad der var for nogle ting, jeg har gået og gjort. Delvist. Fordi jeg ved, at de fleste vil have gjort præcis det samme. Det er bare ting, man aldrig glemmer. Men at vide, hvad jeg pludselig er i stand til. Og hvad jeg vil til at gøre for folk, jeg virkelig elsker. Og virkelig virkelig elsker. Så er jeg stolt af mig selv. Det var fucking hårdt, når man ikke kan reddes.
Jeg ved ikke godt, hvordan det lyder. Det er corny shit. Men det er virkeligt. Det her, det er min ærlighed. Du kan også begynde at sælge et par trusser, nu jeg er i gang. Jeg bare ønsker, jeg havde nogen at snakke med, I ved. Jeg vil ønske, at jeg kunne ses med folk, der gjorde, at jeg havde det godt. Folk, jeg bare kan kigge på og bare blive glad. Og der er specielt en, for eksempel. Altså, men, det er som om, at den person altid siger, at jo, selvfølgelig skal, skal vi have ditten og datten og alt det der. Og det var ikke, fordi man ikke er på telefon med personen, men jeg har bare et behov for at ses og snakke med personen. Så er det bedetid. Inden I glemmer det, så vil jeg også gerne sige undskyld til jer. Hold kæft, jeg har svigtet mange mennesker der. Og ja, I forstår det godt og bla bla bla, men det gør I ikke. I forstår det ikke. I fatter ikke en skid. Jeg vil ønske, I kunne. Der er måske en lille procentdel af jer, der gør. Problemet er bare, at den procentdel af jer, der gør, har jeres eget lort at kæmpe med. Og jeg kender ikke, I kender ikke mig. Vi skal heller ikke kende hinanden, hvis I har nogen idé om, hvad fanden det er, jeg har lavet. Så skal vi heller ikke kende hinanden, fordi så vil I også kende grunden til, hvorfor vi ikke skal. Jeg føler virkelig, at jeg har svigtet rigtig mange af bare ved at få sønden dengang. Og jeg aner ikke hvorfor. Fordi jeg gjorde jo ikke en skid. Jeg gjorde absolut ingenting. Selvom jeg dog i min inaktivitetsperiode har modtaget sindssygt mange beskeder med... Og igen, der er sådan nogle ting, altså det rører mig i vildt, altså, at man kan have haft sådan en impact på folk, man ikke kender, og man kan gøre folks dage glade bare ved at sige hej. Det har jeg har aldrig nogensinde givet nogen en god dag. Ikke bare mig. Og vide, man kan gøre det ved at sidde og... sidde ved en computer og sidde og spille spil og råbe og skrige og tese og åndssvagt og fortælle Jack Style, at han er en fucking simpel eller et eller andet. Altså, det har jeg aldrig fattet, men det gør det. Det er fucking, det er tåbeligt, men det er jo internettet. Folk er skudt i hovedet på den her del af verden. Der er noget galt med os. Han har lavet en hel liste med ting, jeg vil snakke om. Jeg kan ikke snakke om noget. Det hele står den og skrevet lige her. Og jeg har brugt en halv time på at snakke om ingenting. Jeg aner ikke, hvad jeg skal. Så kald det en pisse lang intro. Kort sagt, så vil jeg bare fortælle folk, at jeg har det godt. Jeg prøver. Jeg vil gerne. Jeg ved godt, at det hele det handler om at have det rigtige mindset. Og det har jeg også. Men at være alene med alt, og ikke kunne fortælle nogen, og rigtigt, man gerne vil fortælle noget, hvordan ens dag har været. Hør om deres dag, og det. Så har jeg det ikke godt. Den dag skal nok komme. Jeg er ikke idiot. Men. Jeg føler lidt, at jeg kører på lunden tid. Og jeg aner ikke hvorfor. Men det er ikke fordi, jeg har en depression. Alle bliver for fanden. Alle er jo deprimerede hele tiden, altså fuck med det, altså alle har et eller andet, de er pisse deprimerede over. Det er ikke en depression, jeg går og kæmper med eller et eller andet, bare roligt, det er det ikke. Altså, jeg er klokkeklar oven i hovedet. Det er ikke det. Det er bare
tomt. Meget tomt. Den tryghed, jeg fx havde med K. Jeg ved godt, at jeg blev med at falde tilbage på ham, men han er en rigtig, rigtig stor del af mig. En rigtig stor del. Min Jesper Forkylling, hvis man kan sige det sådan. Bortset fra, at der er bånd, der binder mig. Og jeg kan ikke klippe de strenge over. For så falder jeg sammen. Og sagen er ikke, hvad jeg gør. Det er sådan deep shit. Jeg har det godt. Jeg ved godt, hvad jeg skal. Jeg har planer. Jeg har fremtidsplaner. Jeg har endelig fundet et formål. Event arbejdet. Eventarrangør og koordinator. Det er det, jeg kan. Det har jeg fundet ud af. Det har både mig, Frederik og K. også fundet ud af. Det jeg sagde til noget, med dygtig til. Jeg er fandme ikke bange for at råbe folk. Jeg er fandme ikke bange for at give en skideball. Altså, jeg har lært meget af rigtig mange dårlige chefer over de sidste par år her. Og jeg har kun haft dårlige chefer. Jeg ved ikke, at alle som synes, at chef er en idiot, men alle kan leve med en chef, der er idiot, så længe de er ærlige. Men det er min chef og fandme ikke værd, tværtimod. At blive fyret bag ens ryg, og lige pludselig nægte et arbejdstime og sådan noget shit, ikke? Og for at vide, at det er fordi, man har personlighedsproblemer, og... fanden var det præcis, det blev kaldt? Et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Jeg har bare fået at vide, at jeg er sindssygt dårlig til at omgås mennesker. Og det er der måske også noget om, det forklarer, hvorfor der ikke nogen, der gider at ses med mig. Fuck, man. Acceptance. Det er alt. Men jeg har det godt. Hvis jeg ikke gider at snakke med dig, for eksempel, så skal du ikke tale til mig. Det er godt nok en holdning, jeg altid har haft. Men nu kan jeg godt mærke, at jeg begynder at blive mere og mere ligeglad med, hvad folk de har at sige. Og det er alle. Det er alle. Det er alle sammen. Og jeg ved godt, at det sidste ende, der er det, der er sundest. Det er at være pisse ligeglad med, hvad folk de har at sige. Jeg vil bare gerne have en. Jeg kan fortælle om en dag, selvom jeg ikke har lavet en fucking skid. En, jeg kan ses med at lave ting med. Glemme en dårlig dag. Sammen med dem. Men jeg snakker ikke en eller anden fucking dude. Altså. Det er svært at forklare. Jeg kan ikke forklare det. Jeg ved ikke andet, men jeg kan ikke. Men. For at sige det. For den 18. gang, så har jeg det godt. Jeg flyttede jo fra Ribe til Vamdrup i sin tid. Den er så mange af jer, der godt har fanget. I hvert fald jeg er fra Vamdrup, jeg har fanget det. Og siden da, der har jeg haft rigtig meget om hovedet, og jeg har rådet rigtig, rigtig, rigtig meget. Altså, for at kunne komme igennem dagene, fordi at jeg føler bare, at jeg har været i et eller andet... Jeg fik lige vælget alt der. Jeg føler, at jeg har været i en eller anden form for åben fængsel. Der er dem, der forstår det, og dem, der ikke forstår det. Og dem, der ikke forstår det, jamen, I er bare lost. I vil bare ikke kunne forstå det. Ja. Og der har jeg haft meget forskellige arbejde. Prøvet at finde ud af, hvad fanden jeg interesserer mig. Meget med vikarjobs og sådan noget shit. Jeg råd frem og tilbage på kontanthjælp også. Prøvet aktivering og pisse lort. Prøvet at finde ud af, hvad jeg egentlig godt kan lide. Og jeg har fundet ud af, at det allerbedst kan lide, det er at skabe noget. Jeg kan godt lide at skabe ting. Og det kan man jo bare se på hele min side på YouTube og sådan noget shit også. At skabe ting, det har altid været mig. Og jeg har altid haft, altså min hjerne, den kører hver dag, altså det kører non-stop. Jeg har altid tusindvis af idéer. Jeg har bare ikke nogen at snakke med dem om længere. Af den grund, så har jeg så fundet ud af, at jeg elsker at skabe ting. Og jeg elsker at skabe noget, der giver folk en bedre dag. På en eller anden måde. Jeg ved godt, hvordan det lyder.
Jeg kan godt lide at skabe. Jeg elsker at skabe. Ikke at skabe mig. Det havde jeg. Faktisk. Jeg havde at skabe mig. Jeg skaber mig ellers aldrig. Det eneste tidspunkt, hvor folk mener, jeg skaber mig, det er, når der er, de har behov for at blive sat på plads. Lige til dem, what's what der. Der havde jeg begyndt at arrangere LAN events og sådan noget der. Og nu skal vi mig og Frederik også til at afholde GameCon. I samarbejde med Odense Kongresscenter. Hvornår, det er jo svært at forklare, der er alt det her coronapis, så er det også bare... Jeg har en klods om benet og hjulet, og jeg har fandme ikke haft andet end... End folk, der lige skulle stoppe hjulet og stoppe mine drømme og lige sætte en kæmpe hjulet, ved det, altså. Det er det eneste, der har foregået i mit liv de sidste halvanden år. Det er det eneste gang, jeg har en plan og ved, hvad der skal ske. Så er det en, der sætter en kæmpe hjul for mig og siger sådan, hvordan vil du gøre det, når du ikke kan det, og det er det, og det er det. Men det kan jeg da godt. Du er netop den ene person, der burde tro på, at jeg godt kan det her, og ikke skal stille de her spørgsmål. Hvad er dit problem? Det er lidt svært at forklare. Men jeg ved jo for fanden godt, hvad jeg laver. Jeg er jo ikke idiot. Jeg sidder og arbejder med det her hver dag. Og jeg ved også, hvor meget jeg kan komme til at tjene på det her hver dag. Og jeg vil faktisk kunne gøre alt det her til en levevej. Det eneste problem, der er, det er coronaen. Ikke nok med, at den er med til at slå dem, jeg elsker ihjel. Jeg er også med til at slå min drøm ihjel. Og det er jeg egentlig givet. Og det er jeg vel. Det eneste, jeg rigtig føler, jeg kan. Udover at smadre folks liv. Selvfølgelig. Men... Eller i hvert fald trække det med ned. Men det kommer til at ændre sig, fordi jeg skal jo til at flytte igen nu. Og så skal jeg starte skole. Jeg siger ikke, hvor det rager jeg er. Til den tid, der skal jeg nok på det her vide. Og så skal jeg til at læse som eventkoordinator, fordi den er rigtig god at have i baglommen. Og det er også lige så meget for at komme ud og få et ordentligt liv igen. Jeg skal bare ud. Jeg skal ud, jeg skal væk. Jeg skal væk fra det, jeg har nu. Jeg skal væk fra det. Hvem det er, jeg har gang i nu, det slår mig ihjel. Og det er streaming. Og så den del af YouTube, jeg har. Og så at prøve at få alt til at fungere med det, jeg nu har rundt omkring mig. Det skal jeg væk fra. På den ene eller den anden måde. Og det er ikke, fordi jeg siger, at jeg stopper med at streame. Og jeg ved godt, der mange af jer, I hører det automatisk, som om man stopper. Igen, det er også et problem. Det er sådan noget, det er sådan nogle ting, I skal kæmpe med. Altså. Nu sidder jeg i gang med at kæmpe mine egne problemer. Nu er det jeres tur til at kæmpe jeres problemer også. Men jeg kun at høre én ting, og så lukke af for resten. Det ved jeg, det er der fucking mange af jer, der har pisse svært ved. Hey, nogen skal jo sige det til jer, eller så fatter I det, ikke? Der er jo ingen andre, der tør. Det er derfor, I har mig til at sige det for alle de andre YouTubere, der har et problem med nogle gange at sætte jer på plads, når I er fucking piss. At ikke har noget til minde på, hvor fucking piss I egentlig er i virkeligheden. Men I er piss, der er her. I er god piss. Men derfor er I stadig piss. Men så skal jeg til at starte skole og læse til eventkoordinator. Ja. Jeg skal jo starte et sted. Og der kommer jeg i hvert fald til at bruge godt og vel et år eller to. Det kommer an på, hvor meget jeg kan få merit for, fordi jeg har én gang. Hver det gang. Ikke lige med det, men... Ja, det er lige meget. Det er min hovedpine, det er ikke jeres hovedpine. Så, hey, videre. Jeg skal se, om jeg lige har noget vand. Ja, jeg har også... Som sagt, droppet kontakten med mange mennesker. Der er blandt også YouTuber. Nu er det fandme jeres tur, gutter. Og gutinder, på den sags skyld. Jeg føler, at dansk YouTuber er blevet til sådan noget med... Hvorfor skulle jeg hjælpe dig, hvis du ikke har noget at give mig? Og igen, det er noget... Det er sådan, jeg føler, det er blevet til. Nu har jeg været her siden fucking dag 1. Jeg har godt set, hvordan det her lort, det har udviklet sig. Og igen, det kan godt være, at folk siger, at det er en død kanal, men jeg er ikke nogen død fisk, for det er kun døde fisk, der flyder med strømmen, og jeg bliver satme aldrig, ligesom de andre YouTuber, vi har i dag. Jeg kommer satme ikke til at sælge min sjæl og hår
og content for at få en masse penge ud af det, så jeg kan få alt til at løbe rundt. Det kommer aldrig til at ske. Det gider jeg ikke. Tværtimod, den eneste grund til, at jeg skal have penge ud af jer, det er da fordi, I dukker op til mine events, og jeg kan lave noget mere rent fysisk. For at give noget til jer. For at give jer en oplevelse, ikke for at jeg skal få en oplevelse. Det handler jo for fanden om jer. Det var derfor, jeg startede med at lave YouTube i sin tid. Det er jo for fanden for at lave noget med jer. Det er også derfor, jeg startede med at dukke op til de her events her. I ved, andre lægen events. Men det er jo også bare, det er jo også totalt blevet til kom og se mig events. YouTuber events. Det er forfærdeligt at kigge på, gutter. Det er så forfærdeligt at kigge på. Jeg er pisse ligeglad med, hvad I har at sige. Altså, jeg er så fucking ligeglad. For jeg spørger jer ikke. I har bare behov for at få det her at vide. Det er forfærdeligt at kigge på. Mig. Handler det ikke om dem, der får jeg slået til at køre rundt? Det gjorde det i hvert fald en gang. Så fik jeg også affyret nogle skud. Men det skal jeg jo. Det er ikke det døde kanaler, de plejer at gøre. Men jeg har bare ikke noget at snakke med dem om. Tværtimod, det er jo ikke fordi, jeg ikke har respekt for jer andre YouTuber derude. Altså, alle sammen gør hver sin ting, så længe det giver brød på bordet, who gives? Altså, jeg har 5 år også gjort noget mere fucked up ting, end jeg for at få brød på mit bord. Altså, det I gør, det er vand. Det er direkte vand, det I har gang i der. I snyder bare folk der, hvor I kan, så at sige. Jeg kan ikke lade være. Selvfølgelig snyder jo ikke folk jo, fordi det er noget folk, de gør egen frivillige. Hey. Selvfølgelig. Jeg skal bare ikke lave noget med nogen af jer nogensinde igen. Jeg har ikke noget imod at spille med jer i ny og næ. Gamle drenge. Jeg skal bare ikke lave en skid med jer. Der kommer ingen YouTube-videoer med jer. Streams og sådan noget shit der. Muligvis. Who knows? I en lang, lang fremtid, muligvis. Nu havde jeg faktisk lige solo med på en stream her igen her forleden, men det var igen, fordi det var faktisk bare hy, og det var sjov. Der var ikke nogen, der ville have noget ud af nogen. Det var totalt tilfældigt. Det var ikke noget, der var planlagt eller noget som helst. Det var totalt tilfældigt, ligesom i de gode gamle dage. Det var bare tilfældigt. Jeg gider ikke det der planlagt. Det er lort. Totalt tilfældigt. Han skulle dukke op på min stream og hjælpe mig med en Red Dead Redemption Challenge, som vi havde gang i. Og det var så fucking sjovt, hvor han skulle guide mig igennem en mission, imens jeg havde bændt for øjnene. Så snakkede han til mig med delay på stream over Discord og fortalte mig, hvad jeg skulle gøre. Og det var bare kaos, men det var så fucking sjovt. Det vil jeg ønske, en dag kunne blive til igen, men det kan det ikke. Det er totalt dødt. Det er sejlet. Og hey, jeg er bare en boomer. Jeg sidder og brokker mig over den nye moderne internetverden. Who gives? Så jeg er en boomer. I det mindste, så simper jeg den ikke. Men jeg vil stadigvæk gerne lige give en ordentlig undskyldning til alle sammen, der har fulgt med. Siden dag 1 for den så skyld. Dem er jeg, der kan huske, Five from Beneath Us. Alle jer gode gamle. Do this. Alle jer, der bare har været der siden starten, og er faldet fra. Fordi jeg faldt fra. Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt. Når jeg forsvinder et helt år, og forventer, at folk de stadig er der, fordi selvfølgelig er der ingen af jer, der er. Selvfølgelig. Der er jo dem, der lige dukker op lige sådan, streamer du stadig? Sådan, ja, det gør jeg. Okay, cool, ses. Fedt nok, Jan. Nydelig gammel gensyn. Jeg kunne egentlig godt huske dig, men i hvert fald dit navn. Jeg kan ikke huske dig, aner hvem du er. Igen. Ligeglad. Jeg føler bare, jeg har svigtet af det her alle sammen. På den ene eller den anden måde. Jeg har bare pisset på en lort, jeg har kastet op i nakken af jer. Det er det, jeg har gjort. For satan, jeg er pisset til. Det var ikke færdigt, jeg har gjort. Jeg aner ikke, hvorfor. Men det ved jeg, at det var det ikke. Og bare skride på den måde. Og så
Selvom det er totalt forståeligt. Altså, det ved jeg jo godt, det er, men... Og så, men så bagefter at sidde broks over, at der ikke er nogen seer. Men... Det, eller, om igen, det er i hvert fald det, I hører, men det er jo ikke det, jeg gør. Det, jeg brokker mig over, det er, at når der er seer, at der ikke er nogen kontakt. Fordi at det er som om, at det er den del, der er død igennem de sidste par år. Det er kontakten mellem content creator og seerne. Det er kontakten, der er død. Hvis det ikke er ens mods eller subscribers eller nogen, der på en eller anden måde bidrager noget til creatoren selv, så er der bare ikke nogen kontakt. Det er den del, jeg synes, der er så pisse ærgerlig, at den bare er død. Og så gav jeg op igen. Og nu er jeg så i gang igen. Fordi nu har jeg nemlig fundet en måde, hvordan det er, at jeg kan nyde at lave YouTube-videoer og streame. Selvom jeg stadigvæk sidder og på streams godt nok og brokker over, at der kan sidde så mange lurkers og ikke skrive en skid, og så ikke engang imellem lige smide, hvad det hedder, det der sæt, der er færdighedspoengen der, når der, man sidder og ser en stream i længere tid, der, så har folk mulighed for at sørge for, at jeg skal spille med bind for øjnene, eller jeg skal hælde vand ud over mig selv, og det der. Det er den eneste tidspunkt, jeg hører fra folk, typisk. Hvis de ikke er ligesom trackdown og sidder og spammer helt vildt. Det er nu også meget sjovt. Og se, at dem, der faktisk er flest af tilbage, det er slet ikke drengene. Det er lige at tøse. Hvad så? det slog mig lige her forleden på stream, at det var da imponerende. I don't know why. Alle mine drenge har forladt mig. Gutter. Ja. Yeah. Den er 420. Jeg har forresten stoppet helt med at ryge, til dem, der ikke falder det. Jeg rører ikke noget narkotika overhovedet. Intet. Nada. Men alle mine holdninger er stadig det samme. Nu nøjes jeg bare lige med at drikke nogle bajer, eller noget vin, eller noget whisky, eller rom, eller et eller andet. Men nu lige er jeg lyst til. Og ved I hvorfor? Fordi det er lovligt, og så er der ikke nogen, der kan have en ubekvem holdning til det. Så. Den dag i dag, når det bliver lovligt igen, så er det bare i gang. Ej. Tak for nogle fede år i hvert fald. Dem, der har været der. Eller ikke dem, der har været der, hvad det hedder. Den tid, eller I ved, de tider, jeg har været her, for den så skyld, det er nok det, jeg mener. Tak for det. Duis. Det lort, det nævner vi aldrig igen. I chat, for nu er I bare chat. Men så chat. Hey. Skærm. Så. Jeg kunne slet ikke sove. Før jeg havde faktisk lagt mig i seng for at sove. Jeg er 20 over 4 om natten forresten. Og jeg brugte godt og vel en time på det her lort. Jeg aner ikke, hvor... Det er også pisselykke, eller hvor kort eller hvor lang den er. Det sagde hun også i går. Eller nej, det gjorde hun ikke. Det gjorde hun faktisk ikke. Hvem fanden skulle sige det? Det er jo straffen for ikke at være sådan en sådan en Tinder-torben mandeven. Ja. Jeg elsker vildt det jeg laver. Selvom jeg ikke laver det nok. Bare
mega hammerende svært at holde fokus, når det eneste man gør, det er at savne. Jeg tror hele den her video her, der har jeg ikke snakket om andet end altså savne. Jeg er virkelig svært ved at nyde momentet lige nu. Det kan jeg ikke. Så jeg håber, jeg ved, det nok skal blive bedre. Og håber på, at jeg en dag vender et eller andet. At jeg kan snakke med, og gifte mig med, og få børn med, og stifte en familie med, eller andet. Nu går det til noget sygt noget at gå og tænke over, men selvfølgelig gør jeg det. Det er da sådan, jeg er. Jeg er lige præcis ikke en af dem, der bruger Tinder. En bolle ved en mand, hvad den kalder det, hvad fanden I vil. Som er pisse ligeglad med dem. Der er min nuværende partner. Og med det samme går jeg boller bag deres ryg, eller hopper over til den anden en. På grund af sådan en pisse, der er, jeg fatter bare ikke den tid, vi lever i. Altså, jeg er nok en boomer. Jeg er nok bare en boomer. Men jeg forstår ikke. Bedre tid igen. Jeg forstår bare ikke lidt det der. Det vil jeg bare lige hurtigt slynge ud. Den del, jeg forstår bare ikke, at man kan være så ligeglad, hvad jeg lige vil sige. Og så er jeg selv mega ligeglad, men jeg er ligeglad på et punkt, at fuck der mig, jeg vil bare have alle andre, der har det godt. Men nu synes jeg også, det er på tide, at det skal begynde at handle lidt mere om mig igen. For mig selv. I don't know, men jeg ved ikke, hvad det er, jeg sidder og siger. Jeg ved det ikke. Så jeg håber alle sammen afinstallerer Tinder. Fandme et, altså tag det fra en, der ikke har været i kontakt med det andet køn i 6 år. Hvad jeg lige vil sige. Eller ja. Jeg ved ikke hvorfor det er vigtigt for mig at fortælle. Lad nu bare være med de der Tinder dates. Folk, jeg ser det smadrer så manges liv, og de er ikke engang klar over det. Men alle jeres fucking flirts over Tinder er så ligeglade med jer, og I er lige så vel ligeglade med dem. Der er ikke noget værre end folk, der er ligeglade med hinanden. Jeg ved ikke, hvorfor det lige slår mig med. Jeg kan godt forstå, at der er mange af jer, I har bare behov for at ride på en pik og skyde kanonen af eller andet. Prøv lige at høre. Så gå på date for fanden. Eller få jer en ordentlig veninde. Eller kamera for den så skyld. Okay, i alle taler ikke lige begyndt at kalde det, hvad det er. En fucking bolleven. En tinderkæreste eller andet. En mandeven. Ikke kraftedeme, ikke mænd. I må have det godt. Hvis jeg kigger med så længe her, så tusind tak for det. Fordi I gad at lytte. Selvom jeg lige så godt kunne, altså i mit hoved godt, jeg kunne lige så godt snakke til en væg. Jeg har ikke behov for folk, der lytter. Jeg har behov for folk. Jeg kan kigge på. Jeg kan røre ved. Jeg kan få noget svar fra. Jeg er pisse ligeglad med folk, der lytter i teorien. Det er bare, jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal gøre. Der er ingen, der gider. Forstår mig ret. Hvis I kan.